står her foran herregården Gammel Estrup, som er et rigtig godt eksempel på en herregård, der oprindeligt er bygget som et forsvarsværk, men som siden er formet i renæssancens tegn. Det, der er helt særligt for Gammel Estrup, det er, at den har været i samme families eje i næsten 600 år, fra ca. 1340 og indtil 1926. En af de ejere, vi kender rigtig godt her på Gammel Estrup, det er ham, der hedder Eske Brock. Med Eske Brock, der er der et vendepunkt på Gammel Estrup. Han bygger stort, han tjener rigtig mange penge, både på kornsal og på kvæg. Og så har han et meget nært forhold til Christian IV. Og det betyder, at slægtens anseelse i samfundet stiger på det her tidspunkt. Samtidig så kender vi ham også rigtig godt for hans dagbogsmateriale. Og vi kan se, at han har været en djærv og særdeles driftig renæssanceherremand. Han var den, der tog rundt til sine godser og var med i driften. Det var ikke bare en forvalter, der stod for driften. Han var helt med nede i detaljen. Og samtidig så ved vi så også, at han godt kunne lide sådan et godt krus øl, og han stod heller ikke i vejen for en god rus, hvilket han bestemt heller ikke undlader at gøre opmærksom på i sit dagbogsmateriale. Nu står vi så her i riddersalen, som er herregårdens mest repræsentative rum. Det betyder, at vi samtidig har bevæget os op i 1700-tallet, begyndelsen af 1700-tallet, som også markerer indgangen til slægtens virkelige storhedstid. Familien er nu kommet til at hedde Skeel, hvor den jo før hed Brock. Og det hedder den, fordi at Brock mandslinjen uddøde, og herregården gik i arv til Eske Brocks datter, Jytte Brock, som giftede sig med en Skeel. Derfor skifter vi navn her. Den mand, som regerer på det her tidspunkt på Gammel Estrup, han hedder Christen Skeel. Han flytter ind her sammen med sin hustru, Augusta Winterfeldt, i omkring 1717, hvor de bliver gift. Herregården har stået tom i mange år på det tidspunkt, og den trænger virkelig til istandsættelse. En af de første ting, de gør, det er, at de flytter den fine etage hernede på første sal. Og det betyder selvfølgelig først og fremmest riddersalen, som vi står i her. Noget af det, man virkelig skal lægge mærke til herinde i riddersalen, det er de vævede vægtapeter, som vi kan se hele vejen rundt i rummet. På de her helt enestående vægtapeter, der kan vi se slægtens hovedgårde på det her tidspunkt, altså i slutningen af 1600-tallet. Så det er et rigtig godt vidnesbyrd om det, de mange, mange herregårde, som slægten besad på det her tidspunkt. Nu er vi i Grevens arbejdsværelse, hvor vi er omgivet af Jørgen Scheels videnskabelige samlinger, hans bøger, hans videnskabelige instrumenter, alle de ting, som han samlede på. Og tiden er slutningen af 1700-tallet, hvor en ny generation er kommet til Gammel Estrup. Det er Jørgen Scheel, som vi her i huset kalder den vilde greve. Han var et lidenskabeligt menneske og brugte rigtig, rigtig mange penge på bøger, på videnskabelige instrumenter, på rejser, på kunst, på møbler, på rigtig mange ting. Og det lykkedes ham faktisk at sætte godsets økonomi over styr og blive erklæret konkurs. Det, der var 6, 7, 8 herregårde på sit højdepunkt, de bliver solgt en for en for at dække det her kolossale overforbrug. Og det eneste, det lykkes at redde til sidst, er selve Gammel Estrup. Og vi er nu ved at komme op til afslutningen på historien. I 1926 dør Christen Scheel, og han bliver den sidste greve på Gammel Estrup. På det her tidspunkt er blandt andet arvereglerne lavet om for herregården, og man kan ikke længere lade herregården gå samlet i arv til den ældste søn. Og Christen Scheel havde ikke mindre end 11 børn, så herregården skulle altså deles mellem 11. Det kunne ikke lade sig gøre, og arvingerne valgte derfor at sælge herregården ved hans død, og dermed var 600 års familieeje på Gammel Estrup slut.